Hej og velkommen til. I dag der bruger jeg ikke facecam. Der er rigtig mange, synes godt om, jeg brugte det. Og ja, tak for det. Jeg fik mange søde kommentarer, og det sætter jeg kæmpe stor pris på. Jeg overvejer at gøre det igen i fremtiden, men det er ikke noget fast. I den her video, der spiller vi bare en masse squats og også lidt duo. Vi havde et par games. Jeg har ikke spillet så meget Fortnite her på det sidste, og der kommer der ikke så mange videoer lige nu, fordi at det her event, der er der, er pis. Jeg hader det simpelthen. Både fordi de der zombier, de er over det hele, og de driller en, og de ødelægger ens bygning, og man kan ikke revive ordentligt, og irriterende. Men det værste, det er stadig tone, og man kan ikke se en skid, og så samtidig med, så er der de der dumme silence-våben, som man mange løber rundt med, som man ikke har med skudt fra. Og det er simpelthen bare irriterende. Jeg spiller det ikke så meget lige nu, men det kommer mig forhåbentlig til igen, når det slutter, som det gør her inden for et par dage. Yes. Og så må I gerne gå ind i itemshoppen, hvis I er nogle dejlige mennesker, og så trykke supporter greater, og så skriver I kønne, for eksempel. Det vil støtte mig, og det sætter jeg stor pris på, og igen, der er mange, der allerede har brugt min kode, og til jer, tusind tak. Det hjælper mig meget. Men yes, nyd videoen. En omkring det broke, to mand der med. En nok. Er han livet? Eller så nakke i sindssygt, mate. I don't know. Så er et galaxy skin op på det røde. To mand derinde. Åh, ja, jeg ser. Begge to er hvide. De vil nakke en zombie. Det er absolut destroyed, mate. Nu er han attacket skjold. Nu er der med på skjold. Og det er da en skjoldtrooper. En lille en af slagsen. Ja, ja. Øj, han. Pas på oven over dig, kønne. Yes, yes. Så er der en op på toppen derude. Han blev nok af zombie. Yo, bro! Han sniper mig og zombie, men de står bare og klarer på mig. Det skal han gøre. Han første. Han første. Han prøver. Han. Nå, lad dem først. Han ved. I'm backing you. Han første. Wow. Det var sammen, der første mig. Oh my god. Jeg rammer ingenting, men Åh, han tror han er god, han der. Han er knocked, okay. Du er med, zombier! Jeg kan ikke høre, nej. Ja, jeg sagde også noget med zombier, nu er dumme. Okay, jeg blev flæk. Hvor er en mere, lige foran? Hvor helvede er ham, der ikke død af? Jeg har en sætter en trap, fuck ham. Han har en shotgun, han er. Eller en shotgun. Push. Han ramte mig med sin crossbow, man. Ja, skal vi ud? Skal vi skrive shop? Ja, ja. Køkkenvogn. Skal vi ud og shop? Der er ikke noget, der hedder. Det er det da. Det er den køkkenvogn, han kører i der. Det er en køkkenvogn. Oh my god, for dig, du er så stupid. En indkøbsko. Altså, vi er jo 3 mod 1. Ja. En indkøbsko. En indkøbsko. Oh my god. Oh my god. Men der er ikke noget med køkken at gøre. Det er den køkkenvogn. Oh my god, indkøbsvogn eventuelt, mate. Helvede. Oh, der er nogen herindefra? Ja, der er ikke nok! Ha! Han døde så zombie hernede. Satan. Mhm. Ah, vi blev snipet efter. Gør vi det? Ja. Roligt, vi kan se rigtig meget, hvor de er henne. De er lige der. Ah. Hvor? Hvor? Jeg er lige der. Ah, okay. Ah. Amen. Godt, super. Jeg har ramt 3 for 100. En død. Begge to har ramt 100. Ej, hvor I kan så. Stop det der. Åh, explode, mate. Hvor er I nederen? Kan I lige spillet? Er det hyggeligt? Er det fint? Nok. Er det noget, I vil anbefale? Oh my god, kønne. Jeg har ramt 4 mand med en rocket. Og nok er den en af dem. Åh, lort. Slet ikke OP med sådan nogle eksplosions. Jeg havde 9 nage, jeg også bare fyret afsted. Jeg havde fuld rocket til min epic. Jeg havde en grenade launcher, de stod hjemme lidt, men bare de vidste det var, at de ikke lige synes, der var nok explosions. Der er sådan en golden, som det er, som altså, en bedre vores dag, så vi kunne nok... Der er ikke mere fjol, han ved. Oh my god, kunne du er så irriterende! Jeg ramte ham da også 2-3 gange. Nej, du gør ikke. Jo, jeg gør så. Jeg gør alt arbejde for dig. Nej, du gør. Du ramte, jeg gør, du ramte ham vist, men jeg ramte ham nogle gange. Jeg har ramt 28, så faktisk mit kill. Ja. Og zombie. APG's. En ramt 100. Ellers var det zombie, det ved jeg sgu ikke. Prøv at høre.
elsker den tone der. De hader også den der. Pænt nok. Nogen der rifter nord. Oh nej. Wow. Hvad skal... Nej, nu bliver taget zone dance, hvor er det kunne. Du prøver at back mig. Hvorfor er det, du gør sådan noget der mod ham? Han bygger mig ud i zonen. Åh, han chatter en. Åh, han har ikke noget skjoldt op. Han er sur. Hvem så? Lad være, din kant. I hænder, mand. Kønne er fanden. Her. To mand. Hvad er det? AK Blue. En anden har læst mig fuldstændig om den forrest. Nok. Nå. Hvor hænden ramte mig, den der? Fedt. Sådan er det, jeg lader mig lade blive meget, så ikke om. Fondok, du skal ender med det, jeg har dig. Fondok, det er okay, Fondok, rolig. Fondok, rolig. Fondok, jeg kører sig der lige, Fondok. Hvor er det, han? Han har styr på det, han har styr på det. Han har mega meget styr på det, Fondok. Endelig meget styr på det. Galt, du har styr på det, mate. Godt, Fondok, Fondok, mate. De var sådan nogle pops. Godt styret på. Åh, serveren lækker. Den gør det. Klods. Skal vi det? Er det vi er ude i? Det er holdt nok, vi kan store nu fra frem der. Coming! Der er kun en hav. Jeg gør det, Vimse han er lidt tynd i det, så... Jeg får ikke den anden heller. Er du nede? Okay. Flyet venter jo ikke på dig. Nej, jeg kan også se. Har du aldrig været i lufthavnen? Nå, Vimse! Nej! Kom nu! Vimse! Kom nu! Du flyver jo hurtigt, jeg kan... Hallo! Tak. Jamen, han flyver jo hurtigere, end jeg kan løbe, for fanden. 50 damage til en af dem. Jeg er blevet så oppe ud her. Mit fly er... Han er skørt, han er nok. Alle sammen laseret, men... Det er min glut. Hvem siger, de alle sammen laseret, du kan bare... Ja, nice. One tap. Headshot machine. Og en op på mig. Oh shit. Og en nedenunder. Oh shit, chok jeg fik. Hold da shift nogle choks. Hold da shift har nogle choks, altså. Det er sgu det hyggeligt, det her, hva'? Det er faktisk rigtig hyggeligt. Vi kommer hinanden nær til ud. Yes. Angrib. Står tre gutter. Tre. Hvor er det, jeg fanger dem, hvis ni vender. En læge. Er det ikke de bedste kast, jeg nogensinde har lavet? En nok. Skal der være ærlig omkring. Det der med at bygge, det var ikke noget for dem. Han noob-tuber sig selv! Ja, oh men han skød den sådan baglæns. Værste. Så. Bare at den får kills, så lige med hvem det får, men ikke? Det er holdet. Jeg tager det her chok, Jokken. Jo, men jeg synes, der sker meget her for tiden. Ej, det er da du har kurist. Hvad er mere forkert? Det vil jeg godt, der er kurist. Ja, den anden, den var ikke. Det er noget, du bilder dig ind. Okay. En rigtig low nede på mig. Dang it. Min på mig. Okay. Jeg har sgu nok den bedste shotgun i spillet. Og så er der egentlig... Nice! Fuck, jeg rammer ikke, jeg kører panik! PANIK! Fucking hell, altså. Den ene ramte 160 skjold. Fuck, jeg tager ud. En nok. Yo, bro! Okay, så når zombierne spawner, så ødelægger de alt, hvad der hedder bygningen. Okay, jeg er død. Ja, en nok. Du har skud på dig. En læge, så fuck, jeg tog på mig. Ja, jeg tog lige på mig.
Tror der nogen i den der by der? Fatal eller? Ja, fire mand der lander i Fatal, ligner det. Ja. Oh, det er der da også. De spotter mig aldrig. Is, nej, jeg flipper ikke det. Nej, det gør de ikke. Jeg tager. Down. Vi launcher op på dem, kører. Hvor er launchpadet han? Lige her frem. Lige op her. Der er også et launchpad op på huset, I kan launche videre. Hvor er der et launchpad op på huset? Snydt, det var der ingen gang. Wow. Wow, fed nok, din kammerat. En lige foran der for dig. Han løber bare ind i ansigtet på dig, når vi hører det hjemme. Nå, de sad inden til dig. Åh, de er beskyttet op. Nej, nej! Jeg går ikke der. Så kan de jo se, at jeg bevæger mig. Okay, bare vi sidder. LOL! Er du galt det? Taktisk der. Han kommer nu med. Han kommer nu! Calculated. Hvad er det lort virker? Nå, ja. Det var faktisk en taktisk sindestreg. Det var sindssygt. Hvordan fanden får jeg lov til det? Nå. Er han lige hernede? Det er sgu fedt ud. RPG. Ja, kønne. Han har en RPG. Jamen det er det. Han har en RPG. Jeg tror han har en RPG. Han har en RPG. RPG er bare noget i lejer. Endelig for satan, da det er jo ikke sådan man gør med en RPG, altså. Jeg smadrede væggen, og det så han så. Og så skød han, så sendte jeg en ny væg. Oh my god. Jeg skal bare tæt på, så skal jeg være en kant. Og der er 12 der død, nej. Eight. Nå, på den måde kant. Okay, ja. Eight. Ram det en. Om jeg har flere slået, spørger jeg. Oj. Ain't enough. In the corner, sir. Hvid. Actually, du, he did. Jamen, den er ikke inde, den bak der. Den bak der måske. Men den her bak, den er den. Den er midt inde i zonen. Nå, den der bak der. Tror du på den anden? Nå, nej. Yes. Der er folk, der kæmper over os. Jeg har en grenade launcher, det var sjovt det her. Der skal bare føde parties. Yes. Håber ikke, vi ender en bedre, for jeg har 300 mats. Jeg har nok en. Jeg har en slet. Du bliver bare heroppe, og så bare irriterende. Yes. Så vil jeg gå ned og ind det. Yes, det gør det meget. Der er nogle andre, der glider ind. Ja. De lander op hos dig. Det gør de ikke, lander over ved ham den anden. Jeg går hen og tager en lidt ud. Han døde, han fik to, men... Jeg brugte ikke min rockets. Der er også en quad, der kører derop nu. Ja. Jeg kan ikke komme derop. Hey, knock dem. Kæmpe nice. Det er hyggeligt. Ja, men hack. Ja, okay. Ja, de døde der. Hey, mere. Nede. Lige nede under os. Hold, jeg går ind des. Ja. Han var nice. Ah, det er jo sket i det før i dag, kan man sige. Skal være ærlig, jeg kunne godt have kaldt, at han kom op til dig før. Jeg gik bag om, jeg ved ikke, hvor lang tid. Det er selvfølgelig det, du men mener. Men jeg troede så også, du var bedst, hvor han var en af. Nope. En laser, en kat. Ej, hvordan fik han mig der? Katten, han har ramt en del. Ja, det er også. Satan, om den ikke kunne connecte endnu, som helst den der. Åh, hold da kæft, det var måske også lige lidt KS fra min side af det. Hvis det han var også sådan, han var slidt. Ja, jeg ramte ham en gang. Han har ramt 99 sammen på vingen, skjold. Det er nødt. Åh, sådan, kønner! Han er nok ned i dørste. Ja. Kom oven på ham. Han ser mig. Åh, fuck. Nej! Han er lige så god. Dang it. Ej, det er jo dårligt mig, det der. Dang it. Jeg tror, han laser den ene. Er jeg nok en?
Der er lige en af keys, der kommer jeg over. Oh, man. Der havde jeg ikke bygget. Han står lige ud bag den væg her. Oh, hi mate! Hej, hej, hej. Prøv at komme herinde, prøv at stille lige præcis der, hvor jeg står. Kig om hjørnet. Ah, gap. Nej, der er fidje. Ja. Jeg ved om det er sjovt, hvis der var to andre, altså to snemænd, og så to bare der var sad. Som vi lige kunne joine. Jeg kan ikke sidde i midten. Jeg sætter mig bag den der snemænd. Så han er mit første skjort. Der er folk midt inde i tiltet. Ja. Vi behøver ikke gøre noget, vi har den perfekte strategi her. Det, vi, det er vundet den her. Vi skal bare have zonen 5 gange mere, ja. Og GG. We got an army. Altså, jeg tror godt, de grejer ud, at vi er falske snemænd, hvis vi er herinde. Nej, det. Den ser de godt ikke om. Nej. Tror du ikke? Vi skal være klar til at tage pumpen derude. Ja. Så er det ligesom skjort. Okay, nu kommer zonen der. De er viftet. De er viftet. En har 4 skør. Arm 40 skør. En er lige. Trap kill. Du kan trap kill, men du skal holde væk. Ja, jeg prøver. Åh, for han er lige på mig her. Nej, dang it. Ej, jeg får det over til det her, det er så dårligt, det der! Så kommer jeg på 110, når jeg stadig har stadig hovedet.